Kan du ikke lige fortælle, hvad der er, I har gang i? Jeg er ikke klar over det. Det er jo godt lige en eller anden paringsleje. Det er i hvert fald noget med noget gummi. Og straks med Flemming Ravn. Ja. Ja. Det ser meget effektivt ud. Jeg tror lige, jeg skal have det på den anden side. Det er sådan, hvordan man laver sin egen hul og hopring. Ja, ja, nu går galt. Nu kører det for dig, Flemming. Prøv hvordan den bruges. Sådan. Så prøver Erik. Ja. Flemming, du skal få det op og trykke den ned. Der bliver næsten. Jeg tror, det er bedre. Erik, jeg tror, du lægger dig på ryggen, og så tager det op af i stedet for. Ja. Der, ja. Så. Den skal lige. Så prøv at tage den her. Der. Lige have det hele. Hvordan den ser ud. Tapper den på ned. Så. Så. Og hvad er det til, Erik? Hvad er det til? Det er... Så fylder man op med benzin, og så tager man over omkring halsen. Okay, det er en avanceret måde en selvmordsring. Det er det, og så de gør i Sydafrika. Okay. Og så det er for, at det skal se pænt ud, når du går selvmord. Ja. Der er mærket op til sådan en selvmordsring. Skal du bruge den selv, eller låner du den ud? Det låner jeg gerne ud. Det kan ikke passe, at vi ikke kan lave det til siden. Hun er så sød og rar.